Hej og velkommen til. I dag skal det være chilikamp. Ja, min lille søster smadrede den anden vej video, så jeg har lavet smagt det, men det er okay. Begynder den der. Nej. Ej, nu begynder den. Det er ikke særlig godt kamera, jeg har. Ja. Så lad os komme i gang med den sure del. 3, 2, 1. Det er så. Er den stærk? Den er stærk. Jeg smager en lille bid. Jeg skal have mere mælk. Jeg skal sådan noget. Nej, Victor Asmus. Nu må du selv gøre det. Vi stopper lige videoen. Så er vi tilbage. Jeg har lige fået taget en hel mælkekarton. Jeg havde ikke så meget mere. Men, nu taber jeg næsten. Lad os komme i gang med det her stykke. Det er faktisk ikke lige så værd som den anden. Prøv en hel bid. Jeg prøver aldrig en hel bid. Jeg ved, at det her kommer til at blive dumt, men jeg vil så gerne. Så jeg gør det her. Mælke. Jeg spiller mega meget en freakybil. Så er det en gul igen. Jeg vil så gerne. Det er bare, du er ikke så vigtig. Men det var det her for den her chilikamp. Og den her ansøgning for freakybil. Og jeg vil gerne rigtig meget være varmt. Så hvis I var sød, hvis du var sød og like den her video, rigtig like, masser af like, så laver jeg en ny en. 10 likes, hvis vi kan komme op på det, så laver jeg en ny chilikamp. Og vi ses. Bye bye! Og hvis I ikke vidste det, så hedder jeg Victor Emil 06 i Minecraft. Så det er VIKTOR EMIL 06. Hej hej.